regner det rigtig meget. Så sætter børnene sig ind i husene og keder sig lidt. Men lige så snart regnen holder op, mødes de udenfor igen. Alle familier i Jente har deres egen kano. Mange børn har endda også en selv. Der er næsten ingen veje i Papua, så hvis man skal nogle steder, må man sejle. Mændene bygger selv kanoerne. De bruger en lang træstamme, som de udhuler. Det tager lang tid at bygge sådan en båd, men den holder i mange år. De bruger også kanoerne til at fiske fra, selvfølgelig. Og så til at lege i. Hvis man ikke kan finde på andet, kan man altid prøve, om man kan fange nogle krabber. Nu tror du måske, du kender Papua med regnskovene og de små byer på pæle. Men du har slet ikke set det hele endnu. For når man dykker ned i havet ved byen, ligger der en ny og spændende verden lige under overfladen. Havbunden er fuld af koraller i de smukkeste former og farver. Mellem korallerne svømmer der masser af farvestrålende fisk rundt. Det er de fisk, vi har i akvarier her i Danmark. Det er små bitte dyr, der bygger koralrevene. Det tager mange år for et koralrev at blive stort. De store drenge sejler tit herhen. De har deres hjemmelavede dykkerbriller og deres fiskespyd med. Når de har fået ramt på en fisk, holder de den i munden. Så behøver de ikke svømme op til overfladen hele tiden. Koraller er meget skrøbelige. Hvis man træder på dem, går de i stykker, så drengene passer godt på. For hvis korallerne forsvinder, dør alle de mange fisk, der lever her.
Når det bliver søndag, ved alle i Jente, hvad de skal lave. De skal i kirke. Man skal have sit fine tøj på og sidde stille. Mega er med i et kor, som skal synge i dag. Orang benar yang bersih kelakuannya. Præsten taler rigtig længe. Det kan godt blive lidt kedeligt for børn. Til sidst bliver der samlet penge ind. Næsten alle giver lidt. Pengene går til at hjælpe folk, der har det svært. Og hvad kan man ellers finde på i Jente? Jo, nogle gange mødes pigerne og øver sig på at danse. Folk i Papua elsker musik og dans. Der er masser af folk, som kan spille på noget, så musikken er ikke noget problem. Mega bliver kanon sur på sin lillebror, da hun opdager, at han står og aber efter hende sammen med sine venner. Drengene har deres egen sport. Muddersurf. Om eftermiddagen, når det er rigtig lavvandet, kommer der noget dejligt glat mudder frem i strandkanten. Måske synes du stadigvæk, det ville være svært at undvære computer og tv. Men jeg kan fortælle dig, at det eneste barn, jeg mødte i Jente, som ikke havde det sjovt, var en pige, der var bange for vand. Hende skubbede de andre børn tit i. Og hvad tror du så er det allersidste børn i Jente laver, før de skal sove? Ja, rigtigt. De tager sig selvfølgelig en svømmetur, mens solen går ned. De mennesker, der lever i Papua, passer godt på deres dejlige ø. På regnskoven, der er fuld af spændende dyr og planter. På træerne, der laver ild til alle mennesker på jorden. De passer også på havet med de smukke koralrev og de mange fisk. Men der er kommet mange mennesker til Papua andre steder fra. Mange af dem tænker mere på, hvordan de kan tjene penge på naturen, end på, hvordan de skal passe på den.
De er i gang med at fælde træerne i regnskoven. For de store gamle træer kan sælges for mange penge i andre lande. Der er også kommet mange til Papua i store fiskerbåde. De fanger en masse af de fisk, som lever mellem korallerne. Fiskene bliver fløjet til Kina og andre lande langt væk fra Papua. Der bliver de solgt. Vi må håbe, at Mega og de andre børn i Papua finder ud af, hvordan de kan beskytte deres ø, når de engang bliver voksne. For selvom Papua ligger langt væk fra Danmark, næsten helt ved verdens ende, er det da dejligt at vide, at der findes sådan et smukt sted på vores ø. Synes du ikke også det? På Papuas smukke strand ligger en by, som næsten ingen kender. I huset på